Type L1, en linær funktion, hvor jeg kender to punkter, der ligger på grafen for den linære funktion, og skal finde forskriften for funktionen. Her med blot står der en opgave, hvor jeg kender to punkter, der ligger på grafen, og jeg ved, det er en linær funktion, og nu skal jeg finde forskriften. Det første, jeg gør, er, at jeg under punkterne her skriver x og y. Alle punkter er på formen x-værdien, komma y-værdi. Når der er to punkter, så kalder man jo det ene punkt x1, y1, og det andet punkt x2, y2. Så jeg lige sætter indeks 1 herover på punkt 1 og indeks 2 på punkt 2. Når jeg skal finde forskriften, så falder det i tre trin. Jeg skal først finde hældningen i forskriften, a. Når jeg har gjort det, skal jeg finde b ud fra en anden formel. Og til sidst, så kan jeg bruge de a og b til at sætte ind i forskriften. Trin 1 her med at finde a, hældning a, der bruger jeg simpelthen bare en formel for a. Og man skal finde hældningen for en linær funktion ud fra to punkter her, så skal man tage de to y-værdier og trække fra hinanden. Så skal man dividere her med forskellen mellem de to x-værdier. Så det gør jeg lige. Nu skal jeg indsætte alle de der fire tal, der kommer herfra. Det første er y-værdi fra punkt 2. Altså y-værdien fra punkt 2, det var 6 her, kan jeg se. Så siger formen, der skal være et minus. Så kommer y-værdien fra punkt 1, og den er minus 1 herovre, kan vi se. Man må ikke skrive to regntegn efter hinanden, så skal det parentes om her. Nede i nævneren af bryggen hernede i bunden, der kan jeg se, der er x-værdi nummer 2. Og der skulle jeg indsætte den, min x-værdi nummer 2 herover, den er 4. Formen siger, der er et minus. Og så skal jeg have min x-værdi nummer 1. Og det kan vi se herovre på punkt 1, at der er x-værdien 2. Nu skal jeg så bare lige regne ud. Når man minus og et minustal her, så er det samme som at lægge det til. Så jeg laver de der minus minus om til plus. 4 minus 2, det giver bare 2. 6 plus 1 giver 7. Hvis jeg har 7 æbler, vi to, der skal dele dem, så får vi 3,5 æble hver. Okay. Der er også en formel til at finde b, for nu har jeg fundet en. Formen for b er, at man skal tage y-værdien for punkt 1 minus a gange x-værdien for punkt 1. Så jeg indsætter også lige. Jeg er lidt doven her, jeg kan lige skrive, hvad der er, jeg indsætter. Jeg indsætter x-værdien og y-værdien for punkt 1, der ligger heroppe. Det er mit punkt 1. Og så indsætter jeg også den a-værdi, jeg fandt før. Y-værdien for punkt 1. Den var minus 1. Og så skal jeg komme, at der er et minus i formen. Så skal jeg finde den a, som jeg havde beregnet lige om på linjen over. Den var 3,5. Så kommer der gangetegn. Og så x-værdi nummer 1, som var 2. Jeg regner lige videre her. Når jeg skal udregne sådan et stykke her, hvor der er et gangestykke, så skal jeg tænke på, at gangestykket hænger sammen. Gange binder sammen, plus og minus skiller ad. Så er der først, det første tal bliver stående, og så regner gangestykket ud. Det er minus 3,5, der skal ganges med 2. Så minus skal ganges med plus tal her, så det giver alligevel minus. Og så 3,5 gange 2, det giver 7. Og så skal jeg samle det her. Når jeg har en gæld på 1 og en gæld på 7, så har jeg samlet set en gæld på 8. Nu har jeg fundet b-værdien, og a-værdien havde jeg deroppe, så forskriften er klar til at lave nu. Den generelle forskrift for alle linære funktioner ser sådan her ud. Min y-værdi eller min f af x er a gange x plus b. Så nu vil jeg bare lige indsætte min a og b, som jeg har fundet. F af x og x bliver stående. Jeg vil bare indsætte en a-værdi. Min a-værdi. Den var 3,5. Så den er lige derned. Og min b-værdi, den har jeg fundet derop. Jeg vil ikke skrive plus minus 8, fordi det er samme som minus 8. Og så har jeg min forskrift.